sig ikke kun om dig. Oh nej, hele verden drejer rundt, og den drejer sig ikke kun om dig. Jeg vil gerne vise jer, hvorfor I skal stemme på U16-drengene i Svendborg, fordi at vi vil gerne vinde nogle penge af Papa, og derfor kan vi komme til rådsspillet godt, og det kommer her. Hvorfor skal man stemme på jer, så I kan vinde 10.000 af Papa? Fordi at vi vil godt have en god oplevelse, og vi har desværre ikke lige penge nok. Vi har brug for jeres hjælp. Synes godt om, please. Så stem på Svendborg Håndbolds U16 afdeling, fordi vi netop er sociale, og drengene skulle fortjene en rigtig fed tur sammen med resten af klubben. Nej, jeg siger bare, synes godt.